Vi laver det her creepy show, hvor vi tager udgangspunkt i juleevangeliet, men så fortolker det på en ny måde og får flettet noget aktuelt ind i det. Jeg søger altid på at have en birolle i krybbespillet, fordi jeg også har ansvaret for maden. Typisk er det mellemøstlige retter fra det jødiske eller arabiske køkken. Der er altid en vegetarret, der er også en kødret med honning og kanel og kardemomme og spidskommen og koriander og mynte. Så det ligesom spejler stemningen fra tiden omkring Jesu fødsel. Så dækker vi et bord, som ser mangfoldigt ud og som understreger, hvor maden kommer fra. Vi har en del keramik fra Marokko og Mellemøsten, så det er ikke ét sted, men alle mulige ting i en stor blanding. Så det er uhøjtidligt og festligt og farverigt. Jeg synes, at oplevelsen at komme her til jul må gerne være, at det er meget julet. At der virkelig er sat alt ind på, at det her det skal være et rigtigt julehjem.